Jeg er slotsnisset, jeg bor her. Okay, hvor lang tid har du boet her? Nej, 700 år. Hvordan kom du til? Eller er du født her? Jamen, nisser kommer alle vejen, nisser kommer bare ind. Udefra, så finder jeg ud af her, dejligt at være. Hvad er det bedste ved at bo på Kongens? Jamen, det er jo den her hygge, der er omkring det gamle slot, og omkring jul for at besøge en masse børn. Har du lavet noget at lave en narstreger? Vi laver ikke narstreger. Vi bor bare, nej, ikke noget, vi vil være ved.